No, vos vas bien, bro. Ya, que puedo. Es que vas ya. Ya, me estaba. Yo estaba Maxis. Okay. Yeah, I know. Yeah, there. Jeg siger til dig, at mine fingre om morgenen, ikke? Altså, det var ren smerte. Ja, men jeg ved ikke, om de er gode, de der handsker. Er de gode? Og det virker fint, og de varmer også sammen. Okay. Ja. Der var en, der forbrugte han også, så du det? Jeg kan ikke. Skynd dig. Tænd. Hvor er det? Nej, jeg dør! Reload. Jeg dækker dig. Ja, jeg kan lige nu. Jeg prøvede at dække for dig, men så altså det ramte mig. Ja. Ej, hvor er der noget, mand. Der er mange, der kender det. Jeg så det også sidst. Kadim şeyim ki tam orada tam bu jana. Emine. Tam bu jana adı öyle değil. Tam bu jana. Hırf yok mu? Bak şimdi jana tam bu jana. Ne şey? Yanlışlıkla Tamam. Okay, kom. Hvor skal vi hoppe ned her til vandet i dag? Lad os lige falde stille og roligt sted hen. Sådan i dag. Vi tager til El Pozo. Ja, jeg trykker bare random. Vi kan tage de her. De her to. Hvis der ikke kommer mange derovre. Skal jeg tage den der bygning længst til højre så?
Der er nogen foran os. De har taget bygningen foran os. Lad os få våben og storme dem. Hvad for en våben har du? Der ligger skud. Jeg har skud til dig til The Winchester. Her, der ligger skud her. Skal vi storme de der derinde? Lad os håbe, de ikke har noget. Jo, kan du høre? Ja. Jeg tør ikke gå ud, mand. Lad os gå ud på samme tid. Er det dig, der skyder? Det er dem, der skyder på dig, mand. Wow, han har shotgun, mand. Jeg kan se... Okay. Hvor er hans ven, mand? Ja. Han er her. Mand, jeg ramte ham tre gange, når sådan med pistolen. Han er på den anden ende af bygningen. Jeg skal heal, mand. Jeg skal heal, mand. Nej, jeg har 15 pistoler. Nej, jeg nåede ikke at ramme ham, mand. Ja, det siger sig selv faktisk. Ja. Jeg vil gerne vide, om jeg har ramt ham overhovedet. Det vil jeg faktisk gerne vide. Ja. Du kan lige tage en hurtig en. Sådan nogle hurtige, hvor man dropper der, hvor der er gang i. Ja. Der er noget. Jeg havde kun et pistol, mand. Det er sygt, du fik ham der med en Winchester, han har shotgun, mand. Det er helt sindssygt. Ja. Det er stand. Ja. Nice. Ja. Ja, jeg så din... En YouTube vi klip der. Okay. Nå, jeg skal bare noget hurtigt. Jeg skal bare lige ud hurtigt. Jeg har godt nok. Ja. Skal vi tage en skole? Skal vi tage en skole eller military base? Eller nej, der er for langt væk. Så hospital eller skole? Telling.
Lad os prøve nogle opvarmninger. Jeg så den der tunnel. Ikke så lang, så 20 minutter eller sådan noget. Ja, gamer mere. Nej, gamer mere. Er du gældt, der lander mange, mand? Det er ikke engang sjovt mere, mand. Det er ikke engang sjovt mere. Jeg har shotgun. Shotgun. Ej, hvor er jeg dårlig, mand. Hvor er du hen? Jeg er nokket en. Jeg er nokket en. Two kills, mand. For helvede. Ja, hvor er det godt. Oh my god. Hvad er ramt her? Jeg dør nu. Jeg har midkit, du vidste jeg ikke engang. Nej, jeg kan ikke. Oh my god. Nej, det har jeg ikke engang. Oh. Har jeg fået den anden våben? Ja, jeg skal hjem, mand. Det gik godt, da! Ej, jeg ved det ikke. Skal jeg? Mener du det? Fint nok. Nej, jeg kan godt lide have den på single. Jeg tror, de er så... Shhh. Det er ovenpå mig, er det ikke? Ja, det er ovenpå mig. Ja. Han har lige startet, ikke? Jeg kan høre ham, mand. Fuck det, jeg dør bare. Det var mig. Nej, ja. Jeg tror, de er døde. Det var venner, de der to.
Han er derude, ham der. Ja. Ja, han er derude. Hvad fanden kan han se? Ja. Ja, så. Kan jeg ikke skyde efter ham? Jeg går ud af, jeg går efter ham. Kan du se single fire? Hvad? Næ. Ingenting. Og det er skole det her. Jo, red dot har jeg. Ja, yeah, I know. Ja. Ja, hvor var jeg gået efter ham der? Hej. Jeg skal gå, man. Jeg skal gå med kvarteret. Jo. Det smager mega godt. Den der shotgun var farlig, mand. Total lucky, mand. Ja, total lucky. Nå, man kan ikke lægge den. Det er kun AK, der kan have den her. Ja, det er godt. Det er en dårlig vane, jeg har. Nå. Så kom væk herfra. Jeg har hørt det eller andet her. Jeg går efter de der, mand. Jeg har faktisk ingenting. Er jeg midt i det hele? Ej, jeg er midt i det hele, mand. Nå. Det er ikke en kar, der er det. Nej, det var hurtigt skud. Det, jeg bliver altid ramt i hovedet. Nå, vi går ind igen. Hvis vi kan. Skal jeg hoppe op gennem vinduet? Ah, det kan jeg ikke, man skal hoppe gennem vinduet. Jeg dør nu. Jeg har, altså jeg tror jeg har lootet det hele. Dem jeg nakker, jeg har lootet. Det var to her. Det er ingenting. En her, han har advantage. Ingenting. Ham her. Granat. Åh, en ny hjelm. Jeg har fået. Så var ham her. Ingenting. 6, ja 6. Jeg kan bedre lige single fire, du kan kontrollere våbnet meget bedre, så rammer du bare hver gang, i stedet for at du bare sprayer. Så single fire, og de var så tæt på, ikke? Ja, jeg kan godt lide det, jeg har mere kontrol over, synes jeg. Oh. Ja. Sådan der.
Jeg har ikke nogen kompensator, så jeg ved ikke, hvordan du kan se det. Jeg har... Nej, nej, der er ikke noget. Nej, nej, slet ikke. Det... Ja, ingenting. Jeg har ingenting. Så jeg ved ikke, hvor du får det fra. Gør det det? Der er i hvert fald... Åh, der er en lyddæmper. Nå, det er til en SR. SM. Ja, der er en AR, men jeg kan ikke... SR. En SR. Ja, shh, ja. What? Ah, det er skummelt. Ah, det var lidt skummelt det der. Okay, jamen så ses vi lige om lidt. Ja, lad os ses.